Nu kører jeg et ready-check her. Det er fucking vigtigt at høre efter de 2 bosser her, vi skal til. Hvis man trykker ja til den ready-check her, så ved man 100% hvad fanden der foregår. Og så popper vi alt fra start af. Ingen tries, intet, fordi bossen er 400 gange nemmere at løbe ind til, så alle kan komme på positioner. Men hvis I hellere vil have et try, hvor vi ikke popper helt vildt, vi popper flask, vi popper first ligesom normalt, vi popper consumes, men vi popper ikke world buffs, så trykker I nej. Men hvis I ved 100% hvad fuck I skal, hvad der foregår, trykker I lige ja her. Jeg skal lige se om, hvor mange der ved, hvad fuck de skal, fordi så kører vi fra start af. Da du trykker nej, kan det ikke bare få en personlig gennemgang lige hurtigt? Jo, det gør vi nemlig også. Problemet er, Setbest, problemet er, når vi løber ind her, så tager bossen 20 sekunder om at spawne, det vil sige, alle kan stå, hvor de skal. Når du har taget et try, så er bossen fremme. Det vil sige, når du løber 4 skridt, så puller du bossen. Fair nok. Lensen ved det godt, Klemme ved det også godt, Andreas ved det også godt. Høge og Sande, det er egentlig bare, at I skal bare heale deres grupper. Hvem var Evidence for Aura? Ja, det... Dips, nej, jeg skal have en lille, ellers går det ikke. Det var lille. Nu er det ikke for at sige, at vi er bedre end alle andre. Jeg rated herinde i går Nax. Det tog 1 time og 30 minutter, så var der fuld clear. Vi havde 12 DPS warriors, der døde på Instructor. Det vil sige, at vi havde ikke world buff på 4 Horsemen. Og der cleavede vi også. Vi havde ikke world buff på Saf, vi havde ikke world buff på KT. Med 12 warriors uden world buffs. Det er derfor, jeg vil virkelig gerne, at kan løbe ind, og alle kan komme på position. Fordi den boss her, det er en healer fight. Og vi er vanvittige healer team i dag. Vi har så mange priests i dag. Og jeg tror på healerne. Men hvis I er hvis I er usikre, så lad hellere tage et try, hvor vi ikke har world buff, og så må vi bare handle den på andet try. Men I får lov til at vælge. Jeg tror, jeg er good. High risk, high reward. Men kan du lige forklare fighten, bare for en sikkerheds skyld? Jeg synes sidste gang, der var der mange, der gik hen til dit icebox, før de blev iceblocket, og så tog alle folk rigtig meget skade. Ja, altså fase 1 af tankens bank for hele alt det man kan. Så det er meget simpelt. Lige snart dragen flyver op i luften, så skal man alle sammen, vi spreder alle sammen ud her, hvor jeg pinger nu. Hernede af. Alle spreder ud. Og så når der er 4 iceblocks, der er cirka 8 sekunder til han breffer dig, når der er 4 iceblocks. Først der I må løbe hen. Hvis der er langt hen til en iceblock, kan man godt løbe lidt derhen af, men ikke stack bag en iceblock, før den 4. er kommet. Nogle gange er man uheldig, at alle 4 iceblock kommer på den ene side, så kan højre side for eksempel godt skulle være lidt presset til at begynde at bevæge sig lidt derover af. Tank som du healer bare... Bare hold lidt renew på gruppe 1, og ja, heal der du kan. Altså, bare sådan lidt. Modtaget. Ellers bare spam heal mig med en rank 4 healing touch. Det kan du også bare gøre, og så hjælp med at decurs fuld gas. Aftale lige, at i airface må man ikke hoppe, fordi det kan fuck mig. Jeg husker ikke at hoppe med iceblock, fordi så bliver jeg sgu ramt. Og husk gruppe 1, 3, 5 og 7, vi er herover. Og gruppe 2, 4, 6, 8, vi er højre. Har vi chance egentlig? Eller healthstones, sorry. Bare lige når man har spreadet ud, så står man altså stille. Man står ikke og danser, man står ikke og løber rundt mellem folk. Bandit, må jeg lige stille et spørgsmål? Ja, selvfølgelig. Nu er jeg i gruppe 5, og jeg er sammen med Milis, og på sheetet der står gruppe 5, altså lidt længere væk fra bossen. Skal jeg så stå ved min gruppe, eller skal jeg stå derude, hvor der står gruppe 5 på sheetet?
Du skal bare være sikker på, at din prayer feeling, den rammer alle i din gruppe. Inklusiv dig selv. Og alle milies. Modtaget. Så jeg må godt stå lidt imellem. Du må godt, der er ingen grund til dig for at stå inde i melee. For Nej, okay. jeg vil sige, 8 ud af 10 blizzarder kommer i melees. Super. Kan vi bytte rundt på gruppe 1 og 5, sådan at min aura når både dem i gruppe 5 og dig? Eller dem i, både dig og dem i gruppe 5? Så det Din aura når der kun er en gruppe. Ja, men det er bare, hvis jeg skal nå dig med auraen, og så gruppe 1, de står der længst væk fra dig, så bare være sikker på, at auraen kan nå alle. Man stacker bare alle sammen. Det er Auraen er bare, faktisk lidt, de stacker. mig. Miligrupperne stacker. Okay, fint. auraen er faktisk lidt ligeglad. Så du bare give gruppe 5 det ord. Tænk. Bare de får den heller ikke, så det kører 3 tier 2. Alt for langt væk. Jeg behøver ikke frost resistance. Modtaget. Men vil I gerne have, at vi tager et forsøg? Jeg er 100% på, at hvis vi buffer hele lortet, så nakker vi ham. 100%. 100% på det. Det tror jeg også, vi gør. Jeg er klar. Vi har kun et forsøg med full healthstones og det der lort der. Fordi så kan folk også få sig sansa på, vi kan få mark på og det hele. Men så lad os få buffet hele lortet op. Boris consumes. Benji, Og så... Diamond Flask timer, ikke? Det kan jeg ikke, for jeg får ikke timeren på airfasen. Okay. Så jeg vil ikke tage risk. Okay. Ja, Pøj. Han har lige sagt, Også at vi flasker det kaster hele. alting. Ja, godt nok. Popper alt. Popper alt. Fordi jeg vil sige 97,5% sikker på, at vi nakker ham først, tror jeg. Vi fik ham også på 60 uden noget sidst, ikke? Så vi burde jo... Lige præcis. Så er det jo bare gang. Det kan vi godt finde ud af. Ja da. Jeg er så klar. Det store sharp. De store sharpening stones, de virker også her, ikke? Jo. Hvis I ikke har poppet jeres flask, så kan I poppe den during fight i stedet for. Så virker den ligesom som ekstra mana pot. Nå, foranbunede venner. I får toppet hele rated, og så får drukket igen. Er der nogen, der er i tvivl om, at de skal stå, så er det satan nu, venner. Og husk frostgear for... ja. Husk kom jeres frostgear for satan. Banji, sig det en gang til, så er vi helt sikre. Og Juju chill. 2, 4, 6, 8 er højre side. Gruppe 3, 5, 7 er venstre side. Og husk, milies. Tanken har fuld skjold på, jeg er i fuld lortegear, så kig på det fucking threat meter. Jeg deathresser fra starten af Paladin, så jeg skal lige lidt kærlighed i starten. Bare for at få noget hurtigt threat. Ja, jeg skal lige Gør et ready check her. Jeg skal lige være opmærksom på til højre. Mig og Andreas kommer til at stå tæt på hinanden, for vi skal begge to kunne ramme main tank. Hvad med Dorto? Må der godt være pet på den her boss? Ignorer Dorto. Ja, det må da godt, men den er død efter 10 sekunder, så det gør ligegyldigt. Okay, jeg skulle bare lige være sikker på, at det ikke fucker noget. Vi får lige en ny paddle buff, så vi bliver stedet her og snakke om noget. Gider du smide en battle shot, når vi løber ind, Lensen? Ja. Vi kører på den her, venner. Og så smasker vi det fucking svin herinde. Fedt, mand. Tager du Vestam? Jeg tager light. 5, 4, 3, 2, Jeg tager light. 1. Husk, Miao, du skal også med. Ja, tak. Giv ham lige 2 til at få Fred. Han kan Jeg har bury. ingenting i starten, venner. Bare lige få nogle pre-heals på, om det kan gå rigtig hurtigt i starten. Bare begynde at heal ham. Begynder at pre-kaste. Vi har holdt Thunderclap og Demo Shot op over os, Lensen. Ja. Den i Paladin kunne sørge for, at I har en soft frost resistance. Så ikke skal vi tage den Paladin. Decurse.
skal være hurtige med decurs, venner. Du skal på landsten. Ikke mere. Decurs. Han flyver op nu, vender sig for at spread ud. Tanks, eller Warriors, husk I kan gå defense stance for at hjælpe healers lidt. Spå ikke er for langt herover, venner. Kom lidt mod mig. Stjerne, kom mod stjernen. I er langt væk. Jeg spawner i frostpot, der. Det var 1, det var 2. 3, vær klar til at løbe hen, lige så stille. Han kom der den sidste, så gemmer vi. Find shelter. Der er 5. Ja, der er sgu 5. Jeg har ikke timer på breath. Er der nogen af jer, der har timer eller? Kom der. Og så ikke bare poppe nogle frost resist på. Jo. Bare pre-pot en ny frost, ja. Decurs. Husk at decurs. Kom at være srende. Ny airfase. Kom mod stjernen. Spread ud. Husk, kom defense stance. Hvis I ikke har pre-pot en Greater Frost, så gør det nu. Tag mit deadly boss mode, ikke? Må 1, 2. Hvor mange har vi fået? 3, 4. Kommer lige en med. Den kom der på duen. Hide nu, hide. Jeg popper last stand her, healers. Bare lige for at give lidt. Brug jeg skuldavns nu, Warriors. Decurs. Ny pot om lidt. Endelig brug frost lige så snart I kan. Jeg shield waller her. Om jeg tager rate healing her. Shield waller 10 sekunder. Ny frost. Ny frost. Decurs. Husk komme ud af Blizzard, når han dør, venner. Det gør stadig fucking ass. Var Mali. Det er crazy loot. Jeg sagde det til dig, Det er godt loot, der. Godt arbejde, ja. Hvordan? GJ. Ja, godt arbejde. GJ, drenge. Pas på Blizzard. Pas på Blizzard. Kommer rundt nu. Og kommer i jeres normale gear igen. Ja, tager os frost resistance, ikke? Og så skal vi klikke flask af nu, eller hvad? Nej, for helvede. Okay. Er det ikke en ting? Hvad skal vi ikke nå til? Ej, du giver stamina af. Jeg skal da ikke flaske, når vi skal AQ40 lige om lidt. Ja. Bare klik din render af. Klik render af, den giver HP. Den tror jeg sgu. Beholder vi buffs på, eller hvad? Ja, vi gør så. Okay. Prøv her, venner. Det der, det var fucking flawless. Jeg ved ikke lige, hvorfor mit deadly boss mode ikke virker. Det var fucking irriterende. Jeg kunne ikke kolde noget som helst der. Husk at komme i normal gear her. Normal gear. Ikke løbe ind i cirklen derinde, nej. Du går så tæt på, I vel bare ikke ind i cirklen. Så går vi ind på sheetet igen og kigger hurtigt. Her der er jeg ikke 100% sikker. Fordi jeg har kun tank her. Yes, lige præcis. Det her jeg mener, Andreas, du kan se i fase 1, der stiller du bare warrior'en ind i cirklen. Så når han navn som midt på din skærm, nu er der 10 sekunder tilbage. Alle de her rum, hvor vi står i nu, de bliver fyldt af mobs. Så løber du bare din warrior
Herud, hvor jeg hopper nu. Okay. Yes. Milis, det er fucking vigtigt. Prøv lige alle sammen komme her og stå på stjernen her. Kom væk. I kommer herover på stjernen her. Pøj, Loko, Kalk, Lelo. Prøv lige komme her. Væk med. Så bliv stående her. Skal jeg lige hurtigt se her. Hvad marks er? Så alle tanks, I kommer på cirklen. Alle rogues. Det Diamond, var det ikke det? Jo, I kan gå om bagved. I kan stå her, hvor jeg hopper nu. Alle rogues står her. Kan I nemlig backstep. Så har vi gruppe grøn. Det er Tosk, Andreas, Kane og Lockwave. Faktisk kun 3 over. Så kan I faktisk lige få... Klemme, du hopper på grøn, og så... Vi skal ikke rebuff stand. Vi skal gå til HP nu her. Så det var med rebuff. Godt kald. Jamen, vi bytter lige jer to, hvis så er I den samme gruppe. Vil du have at spille Warrior i fase 1? Nej. Eller det er fase 1 er ligegyldigt. Fase 1 er walkover. Altså, det er walk in the park. Og så Aski, han er blå. Det vil sige Kalk, Aski og Gubi, Kjell Erik, I står på blå. Hvis I lige kommer derhen, Millis. Sådan her står vi i fase 2 og fase 3 og fase 10.000. Det er fucking vigtigt. Hvis der kommer, lad os sige, der kommer en rød cirkel under dem her. Så laver I ikke den her. Så vender I Karaton 460 grader, og så løber I den her vej her. I må ikke backpedal, for så dør I. Det hedder, hvad det hedder, Fisher eller sådan noget. Ja, Darkfish. Ja, Fisher. Ja. I må ikke aldrig løbe indad, fordi hvis I er så uheldige med timing, der kommer en blok, og I løber herind, så er alle Milis døde. Fordi vi spreder ud sådan her, det er, at der er en gruppe, når vi er så mange Milis, som er, der kan blive ramt af Iceblock. Så bliver alle i jeres gruppe, for eksempel hvis blå bliver ramt af Iceblock, så er det alle over i blå gruppe, der bliver en blok. Det vil sige, blå healer, og det må være duen, der har i hvert fald 3 af dem. Kan lige smide... hvem er mere derovre? Det er Aski. Så vi smider Aski derovre i stedet for nej. Så har du 3 warriors, du har 3 warriors. Og så kan vi smide... Jeg ved godt, I bliver fucked lidt på buff sammen, det er jeg lidt ligeglad med. Men vi går bare sådan der. I fase 1, venner, hvis jeg ser en Honda multishot i fase 1, så G-kicker dig, og jeg perm-banner dig. Alle skeletons, priest, når der kommer et lille sådan alle de rum her, I kan se rundt om, de bliver fyldt op. Så kommer en lille skeleton, der går sådan her. Dem smiter I, priest. I har intet at heal i fase 1, så bare smite alt det, I kan. De store sorceresses, frostfucker der, det er mages og det er warlocks. I skal fuld fucking blast dem, okay? De store, der ligner med at gå over og slå på dem. Ja, ikke gå og slå på dem, for de one-shotter. Det er kun casters, der gør det. Milis, I får nogle patchworks lillebror, han kommer gående lige så stille ind. Der løber jeg over tårn der første gang, og lige snart min tårn derude, så tårn der linsen. Prøv at gemme jeres tanksene i Miao. Hvis I prøver at gemme og innervate til tanksen, tager Vashavi. Miao, du har Durun. Hvis du ikke skal bruge din Sande, så har du Lailu. Og Asim, hvis du ikke skal bruge din, så har du Baktobril. Fordi så har vi innervate i alle miligrupperne. Mens vi står og venter, så pop lige en frostpot. Det glemte jeg lige at sige. Også lige med I forhold til det der med HP. At man skal du skal bare gå amok. 7.000. Du skal bare tanke ligegyldigt. Men som Okay, melee må de godt... Melee, I må godt se, om I kan ramme omkring 8.000 HP. Så bare endelig klik jeres stamina af. Nemmere er det at heal jer. Sagde du angående Hvis man Fisher ser Brand, at man heller ikke må hoppe? Intet Frost Resistant, det er ikke nødvendigt på KT. Okay. Hvis I ser på sheetet, venner, så kan man se gruppe 3 står herover, hvor jeg pinger nu. 4 står herover. Det er fase 2, husk det er fase 2 først. 5 I står her, 6, 7, 8 og så videre. Jeg har valgt Durun, du har første shackle. Det vil sige, når der kommer et herover, så shackler du. Du holder den shacklet hele fighten i fase 3. Lelo, din kommer på højre side herover. Bleg, jeg kan ikke huske 100% hvor den tredje ad kommer, men husk, vi må kun have 3 shackles, for ellers wiper vi. Kun 3 shackles. Lige så snart du ser et ad, der er loose, tanks eller miau, det kommer lidt an på, hvordan vi tanker på selve fighten. Så det er bare løb hen, og så sagt ned med få styr på det ad der. Der er noget, der hedder... til tanksene. I fase 3, det er først i fase 3, jeg skal nok call det, når det er. Okay, super. Vingklipper hunters der, eller hvad? Dem, som de kajter, eller løber rundt? Hvordan? Nej, de tænker bare, De tænker bare, tjek.
Hvor Det er tænker rigtig du? vigtigt. Bare væk, helvedeste. Okay, super. Du tænk der faktisk, hvor han står nu. Ja. Det er mega vigtigt, casters, hvis I får noget, der hedder Mana Detonate, så står I fucking stille, fordi der er en radius på 10 yards på den. Og hvis der er nogle healers eller casters, der var tæt på dig, så siger det lige slunk, og så har du ikke mere mana. Men jeg synes, vi skal bare give det et skud, fordi Saf er den sværeste boss i hele spillet. Gå til en joke. Så tager vi den bare lidt af vejen. Ja. Skulle jeg buff Kings i fase 1, eller hvad? Det tror jeg ikke, der er nødvendigt, hvis vi har, er det ikke 5 priest? Vi har 6 priest i dag, så de smiter bare ætsende. Hvad hedder det? Skal vi fjerne vores pets? Ifølge den der iceblock noget der. Ja, ingen pets på KT. Ingen pets. Eller Thunder Fury, XD. XD, ja. Ja, til Thunder Fury. Nu spørger vi lige hurtigt her. I skal fucking sige det, venner. Er der nogen, der er i tvivl om, hvor vi skal stå hen? Så sig det, fordi jeg hellere går det igennem 100 gange og miste min rent. Jeg vil faktisk hellere miste alle mine world buffs på, at jeg står og fortæller, hvad vi skal. Og så clear ham, one-shot ham. Vi skal være 100% sikre her. Jeg vil godt lige hurtigt høre igen, hvis når der er en tank, der bliver mind-controlled. Hvordan er rækkefølgen så? Lad os nu sige alle fire. Lad os nu bare sige, at vi alle 4 her i tankgruppen bliver mind-controlled. Så vil Kane gå herover og tårne ham og tage skjold på. Okay, super. Lige så snart en af os kommer ud igen, så bliver Kane herover igen, så pumper vi. Efter første mind control i fase 2, venner, der popper vi hele lortet. Har vi kick rotation? Ja, det vil jeg egentlig godt. Sådan noget. Og multishot er kun fase 1, det er forbudt, ikke? Kun fase 1, ja. Kun fase 1. Benji, hvor skal kast forstå? Hvis du ser på sheetet under Nax KT, du er gruppe 6. Det vil sige, at du skal stå her, hvor jeg pinger nu i fase 2. De skal bare sprede ud der. Uden for cirklen. Det er lidt lige meget, hvor I står, for I er ikke ret mange casters. I er fandme ikke anden 3, 6, 8, 10 casters. Bare spred ud, det er lidt mere det. Ja, okay. Benji, vi er enige om, at... Ja, kom. Vi er enige om, at melees, de står altså ligesom ind på sheetet i C og A og B. Under hele fighten, ikke? Under alle phases. I fase 1, der løber du egentlig bare rundt hovedløs og venter på, at de store Patchworks lillebror kommer. Og så slår vi dem ihjel. Husk Warriors, når de kommer, så er der ingen charge. Ingen charge, fordi de one-clapper jer. Det er vigtigt, det er mig og Lensen, der kommer ind første gang. Jeg kan lige marke Lensen med stjerne her, så han har... Jeg marker sgu lige alle tanks. Hvad er det, vi ikke bruger? Bruger ikke Moon. Bruger ikke... Når KT kommer ned, står I bare sådan der, som vi står nu. Når KT kommer ned i fase 2, så står vi ligesom vi står nu, og så husk max range. Hvis I får det der fish under jer, så vender vi Kaioten rum, og så løber vi tilbage. Du må ikke hoppe, for den registrerer, hvor du stod, da du ikke hoppe eller backpaddle eller sådan noget, for så dør du. Det der fish det er sådan en rød cirkel på jorden. Ligner Death and Decay for Death Knights i retail. Bare lille. Ja, det er ligesom Plumbo. Og jeg skal lige sige noget. Vi skal også være super meget on point med interrupts på de der frostballs, som skal ud. Ja, det er derfor vi står sådan her. Så bare lige trigger finger ready på så dem. diamant starter første, blå 2, grøn og 3. Og det er lige meget hvem i jeres gruppe, der interrupter. Vi starter bare diamond, blå, grøn, diamond, blå, grøn. Og sådan er det hele fighten, venner. Også det er lige meget, hvis det ikke er jeres, hvis det ikke er jeres tur, I ser en frostbolt går af, så fucking interrupt, for den one-shotter folk. Hvem er der ved at sige noget? Kom. Ja, de der fishers der, er det på hele gruppen, eller er det kun et individ, den kommer på? Den target er kun én, men hvis du nu får den i milegruppen, hvor jeg står og hopper nu, så er det alle tanks, der skal løbe væk. Ligesom Blameau i For Horseman. Det er ligesom Blameau, den der blå cirkel, ja. Og så har du mindre tid til at løbe, du skal løbe meget hurtigere end Blameau. Så du skal insta-løbe, når den kommer. Og den kan også ske for ranged. I forhold til thread i tankgruppe, er det bare at pumpe ud af? Jeg vil bare give den gas, ja. Super, perfekt. Og de små skeletter i starten, I må godt slå på dem, eller være med overaggo Milis, fordi så tager hele raidet skade. Ja, Milis må aldrig finish skeleton, men vi har 6 priest i dag, så de skal bare smite derudad. Benji. Ja. Phase 2, min warrior, jeg løber den bare til entrance.
Jeg er bare sikker på, at adsen er væk, så lå du den bare derud. Yes. Fase 1 er forkortet med næsten 3 minutter, Fuskeren. Fuck, hvor nice. Seriøst? 3-4 minutter? Er det? Jeg tror kun det er 3:40 eller sådan noget. Hvor dejligt. Jeg får PI og andre 3 minutters cooldowns og sådan noget der. Man skal poppe dem i fase 1. Pop dem ret tidligt, så. Ja. Så Mili er det lidt whatever, fordi de har fucking plade. Altså. Hvis Fuskeren er klar, så tror jeg sgu vi er klar. Så tager jeg lige en ny Firewater her, og en ny buff. Men ja, altså jeg sørger til at se, men Alliance har det simpelthen fornemt. For den pulltimer her, der er det vigtigt, at vi alle sammen kommer ind i cirklen. Vi kan løbe allerede helt herop, hvor cirklen, eller hvor jeg står her, uden at løbe ind, hvis vi lige alle sammen kommer med her. Vi kan godt nå at tage os footbuff, når vi kommer ind. Kom. Plejer man i hvert fald at kunne. Footbuff. I kan også skyde skeletterne. I kan se, det er de store patchwork fuckhuder, det er dem Mili har. Og så er det dem, der hedder Soul Reaver, det er castersne. De små skeleton, det er priestene med smite. Men først når de går imod os. Først når de går imod os, ja. Jeg tager første tårn, når det er Lensen. Du tager nummer 2. Ja. Har det været bogskill for det her, eller hvad? Ja da. Jeg har ikke. Jeg har ikke engang fået... Jeg får ingen timers i dag. Fandme. 3 minutter. Husk at lade dem komme herhen. Lad dem komme herhen, og så husk at lade warriorsne tårne, før I blaster dem. Og husk nu for guds skyld ikke at charge dem. Jeg kan ikke huske, om det cleaver dem. Og mere det cleaver. 2 minutter 50 til fase 2. Jeg har en soul view nu, casters. Husk at hurtigt få en Curse of Elements på. Ej, nu kom jeg til. Hvem havde grønt mark? Det er Tusk. Du har godt til venstre. Sådan. Bare tårne her først, Lensen. Det er så fint. Så holder jeg lige lidt øje i stedet for. Har han ikke fået det? Han er starten, så det har han. Hun kører sig Elements på Soul Reaveren, venner. Det hjælper dem så meget. Det skal simpelthen være den første ting, I trykker på, Warlocks. 2 minutter til fase 2. Lige råb højt, Priest, hvis I skal have lidt hjælp. Jeg tror Emilie så godt giver alt gas, hvad de kan med buerne. Er Paladin Healers fordelt ud her? Hvordan du fordelt dem? Jeg løber hen mod der, hvor vi kommer fra i hvert fald. Vi må se, hvilke grupper der er. Altså, det er helt... Ja, jeg tænker mig på prioritet. Du er mod øst. Ordner bare først, Allensen. Det er fint. Hvad sidste på den der? Ikke skeletons, venner. I må satme ikke på skeletons. Mili, så tager vi så meget rage damage der. Det vil vi ikke. Husk at vende den rundt, Lensen også. I skal bruge jeres buer, Mili, hvis I hjælper på skeletons. Har du den først, Ben? Ja, jeg skal nok. Først, hvis du skal sige noget, så skal du lige tage din mikrofon ud af numsen. Hvor mange warriors brugte Rec på Seth, by the way? Jeg sker. Jeg gjorde. Kane. Jeg gjorde. Okay, det gjorde vi alle sammen. Fair nok. 30 sekunder. Så den der Lensen, så får jeg lige noget, eller noget rage nemlig. Ja, den er så god i fasen, det er dejligt. Husk når, selvom fase 2 kommer cast, så skal I nakke den sidste Soul Reaver. Det er første prio. Der er bare først Lensen, det er fint. Jamen, I kan nakke den her inden. Kastes. Bare begynder at spread ud nu, Milis. Jeg trækker boss ned, så lige pas på at i starten, når vi trækker ham ned. Husk, jeg får en ordentlig tæsk her i starten.
Der er en til Soulweaver tilbage. For spreadet ud. Hæk! Og så max range. Tanks. Oh my god, det tager på. Vi kommer alene igen, Milius. Sådan der. Står vi sgu bare her, det er fint nok. Should you light that, Jake? Ej, sorry, Heal Jensen. For MC'et også tanks, der er mind control her, venner. Scattershot os. Stun os. Pixelstack lidt bedre i at skue på Milius. Jeg tænker. Det skider du stack først, eller hvad? Tak skal du have. Og combat ved Salelo, hvis vi kan. Tag en ny frostpot, venner. Heal tanks. Godt klaret. Kan vi ikke combat med Slelu, eller hvad? Hik. Kalk ud. Ubi, hallo? Vær klar med at shackle her, Priest. Jeg kan ikke huske 100% hvad det er. Heal back. Nej, det var bare dit. Han kommer af ads nu, Priest, så de var klar til shackle her. Tag en frostbot, når jeg kan igen, venner. Tag en frostbot, når jeg kan nu. Alle Deathwish. Shackle dem, I kan, venner. Husk tanksen, du skal ud og... Nej, bare behold den her tanksen. Så går jeg ud og hjælper dem. Jeg tager den her. Fint nok. Okay. Vil du have en shackle på den, Bandy? Ja, kan du det? Ja. Ikke hop poison. Hallo? Ikke til siden, lidt på efter. Der er 2 shackles. Fint, det er fint. Bare kill. F, det var nemt. Det Nu psykopat nemt. GJ, drenge. 15 ud af 5. Drenge. Kingsfall.